Godmorgen. Så er jeg i gang med turens 27. dag. Det er i dag mandag den 27. juli 2020. Og jeg er vågnet op her på en skovrasteplads. Det ligger ved Skovmøllevej, som er den vej, der løber lige neden for rastepladsen her. Og det er en skovrasteplads, som ligger ca. 500-700 meter fra Moesgaard Museum. Det har været lidt dug her til morgen, men ellers så er vejret faktisk flot. Lufter en lille smule lidt indimellem, men ellers så er der ikke noget at klage over. Dukken er allerede fordampet fra mit telt. Jeg skal på værksted i dag. Ja. Nærlyset i den venstre lygte er gået. Så at det skal laves. Jeg får forskellige blink, når jeg kører efter mørkets frembrud. For eksempel for at finde sådan en dejlig, dejlig plet som den her. Og det er helt i orden. Det skal man gøre. Men man er lidt ude på herrens mark, når sådan noget det sker fredag aften. Og alle mekanikere holder naturligvis weekend lukket. Men i dag har jeg en forventning til, at kunne komme på værksted. Undskyld. Jeg skal nok også en tur omkring Nyborg eller Biltema eller et eller andet. Fordi min den blå køletaske her, som har været med mig på adskillige ture i Norge og Frankrig og Tyskland, Holland, Belgien og så videre, har været mig en tro støtte under hele turen. Men nu er den færdig. En af kontakterne er simpelthen smeltet. Den smeltede i går. Så også har Nyborg eller Biltema skal besøges. Nå, jeg tror, der er kommet damp i trankjern, og så er det morgenmad. Velbekomme. Sådan, så er maden spist. Resterne er pakket ned i bilen. Grejet er pakket og lagt i bilen. Teltet er lagt og pakket, og det hele ligger i bilen, så jeg er nu klar til at begive mig ud på nye eventyr. Og det aller første, det er at finde en Opel-mekaniker. Det skulle være muligt her i Aarhus. Så er jeg på vejen igen. Og jeg tror, det her det er Marcellesborg skovdistrikt. Dejlig, dejlig vej her ind igennem skoven. Drej til venstre på Strandskovvej. Jeg er på vej til Højbjerg, hvor der skulle være et udmærket Opel-værksted. Så har jeg været henne på Citroën og fået sat en ny forlygtepære i. Så nu er der lys over hele landet igen. Citroën var medlem af en organisation, hvor de laver service på alle biler. Så også Opler var meget velkomne. Så nu er der lys i lampen igen. Dejligt. Pris lige knap 600 kroner. Ja, der skulle også 2 liter olie, motorolie på, fordi den var kørt lidt flad på motorolie. Og sådan er det jo, når man tager sådan nogle lange ture. Den har vist også været en tur i Norge siden sidste service. Så der er ikke noget at sige til, at der er brugt det. Og så har jeg været her i Hjem & Fix og købe en ny kølekasse. Jeg spurgte lidt, om der var strømvagt på den nye kølekasse. Det kunne jeg ikke svare på, for de solgte kun varerne. De anede intet om, hvad de sendte over disken. Nå, okay. Jeg tager chancen. Jeg fandt den eneste, vi har. Den hedder Ranger. Så den er hjemkøbt nu. Så skal jeg bare finde et sted, hvor jeg kan læse om. Sådan. På en resteplads nær ved E45 er der lige blevet byttet rundt,
så varerne er kommet over i den nye kølekasse, som er blevet pakket ud og sat herinde, og den er i fuld gang lige nu med at køle mine kølevarer. Der er ingen problemer. Jeg har haft så mange problemer med den gamle kølekasse, ved at der har været nogle kontakter, som ikke er rigtigt. Har været i orden, og her i aften så brændte så den ene kontakt så også af. Fordi der har været dårlig forbindelse. Der har nok været trængt fugt ind på et tidspunkt. Men den nye, den kører. Og den gamle, jamen jeg tror jeg tager den med hjem i papkassen fra den nye. Og så må den jo stå hjemme på museet. Ja, men jeg skal videre. Der er nok nogen, der vil undre sig over, hvorfor i alverden jeg ikke er taget til Aarhus, når nu jeg har været så tæt på. Og dertil vil jeg blot svare, at Aarhus er for stor en mundfuld for sådan en tur som den her. Aarhus har fortjent at få et helt program for sig selv. Det er et afsnit for sig selv. Det er svært at putte så stor en by ind i sådan en fortælling, en rejsedagbog som den her. Så at jeg har i stedet for at stille kompasset til at tage sydpå, køre forbi Skanderborg, hvor jeg har været, og videre til den næste lidt større by her i Vestjylland. Undskyld, det er ikke Vestjylland, det er naturligvis Østjylland. For nogle dage siden var jeg på Yting Skovhøj. I dag er jeg taget op til Ejer Bagnehøj, som i mange år blev betragtet som Danmarks højeste punkt. Jeg nogen troede på et tidspunkt, det var Himmelbjerget. Det er det ikke. Det er en høj bakke, men dette punkt er højere. Ejer Bagnehøj. Men i 2005 har man lavet nye opmålinger. Og det er slet ikke Danmarks højeste punkt mere. Nu er det Danmarks næst højeste punkt. I det man har fundet en anden høj lige her i nærheden, som hedder Møllehøj, og som er nogle ganske få centimeter højere. Ja, måleudstyret bliver jo mere og mere avanceret, og man kan måle mere og mere nøjagtigt. Vi skal lige op i bygningsværket her og se, hvad det her det egentlig handler om. Her har vi så Ejer Bagnehøj ude på lidt afstand. Jeg er på vej op ad en sti her, som fører op til et højdepunkt, som ligger nogle ganske få centimeter over Ejer Bagnehøj. Den her oppe hedder Møllehøj, og i dag er den udnævnt til Danmarks højeste punkt. Danmarks højeste naturlige punkt. Fordi så har vi jo Yting Skovhøj, som faktisk er det højeste punkt, men ovenpå Yting Skovhøj ligger der jo en bronzealderhøj, som har gjort den til Danmarks højeste punkt. Det var den, vi var ude at besøge for nogle dage siden. Men synes de lærte, at det skal ikke tælle med, at man har bygget ovenpå. Så at heroppe, mine damer og herrer, Danmarks højeste punkt, Møllehøj. Jeg er nu nået op på Danmarks højeste punkt, Møllehøj. Ja,
her på planchen. Velkommen til Møllehøj, Danmarks højeste naturlige punkt. 170,86 meter over havet. Cirka år 1838 blev der opført en vindmølle, som tilhørte den gård, der ligger her ved siden af. Men den nedbrændte så i 1917. Og det eneste, der er tilbage fra møllen, er denne her møllesten. Alt andet er enten brændt eller fjernet. Men det er stadigvæk Danmarks højeste punkt. Her omkring har jeg Bagnehøj og Møllehøj. Er der adskillige højdepunkter, som gennem tiden har forsøgt at gøre det ud for Danmarks højeste punkt. Men nu er det endegyldigt sat fast. 2005 at Møllehøj her er Danmarks højeste punkt. Dette er et gammelt billede fra før 1917, som viser en signalmast på Ejer Bagnehøj, som står her i forgrunden. Og i baggrunden så ser vi Ejer Mølle, den der inden den brændte i 1917, og Møllegården. Helt naturligt at anbringe en mølle her på Danmarks højeste punkt, hvor der er stor sandsynlighed af vind hele året. Men jeg skal jo ned herfra igen, og der er altså igen 300-400 meter over til Ejer Bagnehøj. Ejeren af gården her har lagt hele produktionen her på Møllehøj gård om til Jersey køer. De går over hele arealet og græsser og kommer så ind og bliver malket et par gange i døgnet. Arealet, som gården her besidder, er på ca. 200 hektar. Det svarer til 2 kvadratkilometer. Her kan man få et indtryk af, at de to højdepunkter ligger meget tæt. Her er det Møllehøj, og så panorerer jeg rundt. Og her har vi så Ejer Bagnehøj. Tårnet her på Yder Bagnehøj kaldes også for Genforeningstårnet. I det det blev rejst ved genforeningen med Danmark og Nordslesvig i 1920. Og det vil sige, at i år 2020 har vi fejret 100 år for genforeningen. Udover genforeningstårnet er der blevet rejst en bautasten hernede i parken. Der er en inskription, hvor der står: her er jeg sat som bautasten. De sønderjyder til ære. Danske de var, og danske de blev, og dansk ville de være. 1920. Stedet hedder, som nævnt, Ejer Bagnehøj. Og Bagnehøj er jo et gammelt udtryk for
en høj, der ligger, ja, som sagt, meget, meget højt, sådan så, at den kunne ses vidt omkring. I tilfælde af uro og krig og andre uheldige ting, så blev der stablet et stort bål op på Bagnehøjen. Og Bagnehøjen blev bemandet med vagter. Vagter, som hele tiden skulle spejde rundt efter de andre Bagnehøje i området. Og i tilfælde af ild ude på en af de andre Bagnehøje, så skulle der tændes ild også på denne bagn. Bagn betyder i virkeligheden en stor bunke af træ og grene. Når der så var ild i bålet her på Bagnehøjen, så var det et signal til befolkningen i området, at nu skulle de pakke og se at komme væk, for der var krig på vej. Ja, det var i al sin enkelhed. Det er et sted, hvor man sender et signal. I stedet for en rytter ridder rundt til alle gårdene, så kan man holde øje med Bagnehøjen og tage sine forholdsregler. Jeg er nu ankommet til Horsens, og til det sted, som min GPS mener, at skulle være centrum i Horsens. Det er et sted, der hedder Vitus Bering Plads. Vitus Berings Plads. Og Vitus Bering, det var vist ham, der fandt Nordpassagen imellem Rusland og Nordpolen. Dermed kom passagen til at hedde Beringsstrædet. Det er altså et farvand, der ligger mellem Nordpolen og Ruslands nordkyst. Der er ikke noget specielt herinde på Vitus Beringsstrædet eller plads, Vitus Beringsplads. Så at jeg vil sætte mig over og sammen med min GPS prøve at lægge en plan. Nu er jeg kørt cirka 100 meter og kommet over ved siden af Vitus Berings Plads til en park, der hedder Vitus Berings Kanoner. Det bliver spændende at se, om de er der. For jeg læste lige en artikel fra det lokale dagblad, at kanonerne var pillet ned og sendt til konservering. Men nu må vi se. Vitus Berings Park er en stor rhododendronpark, så der må sikkert være usædvanligt smukt her sidst i maj, først i juni måned. Og her er de så alligevel, de to kanoner. De er kommet tilbage fra konservering. De to kanoner var ombord på Vitus Berings sidste togt til Beringsø i Nordatlanten eller Ishavet. Imellem de to kanoner er der en mindetavle, som er skænket af Horsens by, eller til Horsens by, af overretssagfører Dan Jensens og hustrus legat i året 1957. Ja, oprindeligt kom Vitus Bering fra Horsens, som vi er i i dag. Det er derfor, man har lavet et lille mindesmærke omkring ham. Men han var ikke ret gammel før, han gik i russisk tjeneste som sømand og som opdagelsesrejsende. Så han tog nogle af de vanskelige togt op i Ishavet og fandt flere passager, som vi bruger den dag i dag. Ja. Kanonerne og mindetavlen er ved sådan en lille plæne
ja, ud imod gaderne. Men ellers er det, som jeg viste før, en stor rhododendron park. Jeg er nu kommet til en seværdighed her i Horsens, som hedder Den Gamle Skolestue. Og den skulle være beliggende på Allégade 4 i Horsens. Men når man så går på Google, så er den lukket permanent. Det vil sige, at den findes her ikke mere. Jeg har også været rundt i nærområdet her, forsøgt at rekognoscere og finde Allégade 4. Adressen findes tilsyneladende ikke mere. Bygningen, de døråbninger, der er ud mod Allégade, de er muret til, de fleste af dem. Og så er der åbenbart adgang igennem gården. Nå, skidt pyt med det. Jeg finder noget af det næste på listen. Denne park hedder Caroline Amalie Lund. Og et meget velønnet besøg fra de lokale borgere. Også fra børnehaveklasser og fra hjemmeplejen elsker man at gå op og lege oppe på legepladsen. Stien op igennem parken fører op til Horsens Kunstmuseum. Her er så den berømte, eller i hvert fald bemeldte, legeplads, som Horsens Kommune desværre har måttet lukke ned fra kl. 9 til 15. Fordi der er nogen, der ikke kan nære sig, end de kommer om aftenen for at lave hærværk. Og, skriver Horsens Kommune, fortsætter hærværket alligevel, vil man blive nødt til at lukke legepladsen helt ned i en periode. Er der nogen, der har oplysninger om, hvem der har begået hærværk, eller ser, oplever hærværk, vil Horsens Kommune meget gerne høre nærmere, eventuelt med billeddokumentation. Ja, det er sørgeligt. Det er virkelig, virkelig sørgeligt, at vi er nået derud til, at en simpel legeplads skal haves. Nå, men op med humøret. Det bliver sikkert bedre. Det går formentlig over på et tidspunkt. Så er jeg nået ud til et sted, lidt uden for Horsens, en ja, små 10 km vist, der hedder Boller Slot. Jeg kan intet finde på Google omkring Boller Slot. Det findes ikke. Og det bliver faktisk ualmindeligt svært at få lavet lidt film om slottet, da man ikke må komme i nærheden. Det ser ud som om en del af slottet bliver brugt til udlejning. Men flot ser her jo ud. Der er derimod fri adgang til Slotsparken uden for voldgraven. Så er jeg kørt ud til et landsbysamfund, som hedder Snaptun. Eller Snaptun. Jeg ved ikke, det er ligegyldigt. Der er en lille lystbådhavn, men det ligger helt ude for spidsen af
Horsens Fjord. Her er der færgeforbindelse både til en lille ø, der ligger ude i udmundingen af Horsens Fjord, der hedder Jarnø. Og så til en anden ø, som ligger noget længere ude, som hedder Endelave. Men man kan faktisk ikke komme ret meget længere ud, uden så kommer man uden for Horsens Fjord, som ligger lige her. Ja, vejret er bestemt ikke særlig godt. Det er lige for øjeblikket bestemt ikke særlig ferieegnet. Vi har lige fået en ordentlig regnbyge. Lige nu er det så stoppet lidt, men vi er lovet senere på aftenen, at der får vi nogle flere byer. Ellers så vil det holde nogenlunde klart i nat og i morgen. Men skyerne, det bliver vi nødt til at vende os til. Ja, det her det er så udmundingen af Horsens Fjord. Det vi ser ligge herovre er ikke den nordlige bred af Horsens Fjord. Det er Jarnø, de huse og de gårde, som vi kan se, der ligger her foran os. Det er Jarnø, og der er også en lille lystbådhavn over på den anden side. Nu er færgen på vej herover til Snaptun. Så er den lille færge Jarnø på vej ind i færgelejet. Jeg skulle da lige love for, at den fik bremset ned, og det var i en fart her. Er der kontakt. Masser af turister har været til fods til Jarnø. Den er heller ikke større, end man kan gå den rundt på overkommelig tid. Så er der to biler lavet rundt om bord. Det er nok nogle af dem, der bor derovre, kunne man forestille sig, som skal hjem og overnatte. Yep. Men det var så Snaptun. Nu tror jeg også, at jeg vil holde fyraften for i dag. Jeg er faktisk lidt træt. Så det næste punkt, det bliver, at jeg finder en campingplads. Jeg er åben. Og det skulle være muligt. Klokken er kun 6:30. Jeg har allerede programmeret min GPS med, at den skal finde den nærmeste campingplads. Så er jeg indkommet til et sted, der hedder Horsens City Camping. Ved skov og ved strand. Og teltet er blevet rejst. Det blev det heldigvis i tørvejr. Og alt grej, jeg skal bruge i løbet af natten, det er lagt ind i teltet. Det har også i dag været en begivenhedsrig dag, hvor jeg har set og oplevet mange forskellige ting. Fra en resteplads oppe i Marselisborg Skovdistrikt, og så herned til en campingplads nær Horsens. Ja, jeg vil gerne sige tusind tak for i dag. Og så tror jeg vel egentlig kun, at jeg har tilbage at sige godnat.
og sov godt.